Halløj alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Mit navn er Hop, og i dag spiller vi Ink Game i Roblox, hvilket vil sige, det er decideret bare Squid Game i Roblox. Så lad os se, om vi kan få et win i dag. Og det første game, som vi alle sammen ved, det er jo Red Light, Green Light. Så nu venter vi bare på, at portene åbner her, og så se, om vi kan komme til enden uden at blive skudt. Jeg har spillet det før, så jeg har sådan en smoke bomb, jeg ikke kan bruge lige nu. Og jeg ved faktisk ikke hvorfor, men jeg kan slide, og jeg kan double jump, hvilket er ret godt heri. Så nu skal vi bare finde, jeg tror vi tager midten faktisk, fordi det vil være bedre at tage midten, føler jeg. Det kommer an på, hvor mange der er, fordi jeg gider ikke stå ved mange, fordi det er bare træls. Så lad os se. Nej, vi tager faktisk siden. Nej, vi tager midten. Selvom som du kan se alligevel, så kan man gå rundt til dem alligevel. Men lad os se, hvor langt vi når i det her. Og vi har 3 minutter til at nå over sådan cirka. Det burde godt kunne lade sig gøre. Så nu venter vi bare på, at der lige bliver fortalt reglerne. Og så går vi i gang. Så jeg slider bare. Stop. Nej, ikke skub. Undskyld mig. Må jeg få noget hjælp? Ej, jeg kan mærke, at jeg bliver skubbet lige nu. Ej, det er mega træls, hvis jeg bliver skubbet. Jeg tror godt, jeg kan nå det, når jeg... Lad være. Tak. Ej, hvor er han sidder og hjælper mig. Ej, se, så bliver vi borgen ind, og så får man... Det er bare sådan... Man flytter sig hurtigere. Du kan se, hvis der er ham der... Okay, han kan også slide. Så er vi snart inde og videre til næste runde. Vi skal bare lige helt ind først. Sådan. Og så skriver vi lige... og så ikke en bandage, fordi det kan jeg bruge senere. Ja, nu venter vi bare på næste runde. Prøver at samle noget sand op her. Og så prøver jeg bare at være træls. Hey, jeg har en gave til dig. Okay, nej, jeg glemte, at jeg ikke kunne løbe. Au. Basser du helt ned. Jeg har nogle perks, og det kan du få herinde, eller power-ups. Du kan få alt muligt. Jeg har medic, det er 120, og så parkour artist. Parkour artist, det gør sådan, at jeg kan slide og double jump. Og så har jeg en smoke bomb. Den bruger jeg ikke. Den er meget sjov her. Og når du kommer ind til runde 2 her i lobbyen, så kan du... der er en vagt. Væk. Så kan du nemlig også skubbe folk, hvilket jeg elsker at gøre. Ej, jeg ramte ikke. Ej, det så ikke det der. Det klipper vi lige ud. Så skal vi ind til næste game. Og så er det vist noget med, at man skal tage et billede nu. Au! Vil I være sød? Yes, jeg kan først. Lige. Jeg vil have det der billede. Jeg vil have det. Gå væk. Sådan. Lad os bare løbe op og vente. Lad os håbe på, at vi får en nem småkage. Jeg håber bare på en trekant. Hvad? En dukke? Jeg fik en dukke. Den har jeg ikke prøvet før. Så lad os se. Skal vi speede på den? Nej. Tag det der roligt, så den ikke faktisk skal den. Lad os se. Jeg mangler det nu. Nej. Jo. Prøv lige at se, hvor nemt det går det her. Siger jeg, og ved at dø. Nu tager vi det bare helt stille og roligt. Fuldstændig stille og roligt. Jeg kan bare høre folk blive skubbet omkring mig. Sådan. Så er vi videre igen simpelthen. Og så skal vi bare stå og vente. Og ja, man har jo også sådan nogle danse her. Jeg har mange spændende. Den kan jeg godt lide. Ui. Au. Stop. Au. Ja, jeg må ikke få lov til at danse. Så, se, nu får vi udleveret noget at drikke lige om lidt og spise. Jeg kan godt lide vagten, man bare står helt inde. Men det er noget med vest, det er fordi, at der er en eller anden power, der hedder Hercules, tror jeg vist. Altså Hercules. Sådan de kan kaste vagterne herind. Ej, nu er der en, der døde på det. Ej, det er også træls. Så skal vi have noget mad lige om lidt. Se, der er den der Hercules der. Ui, hej med dig. Og jeg skal have mad. Giv mig.
en sodavand og en ris-ting med tang på. Så vil jeg stille mig herop, og så kan jeg nemlig gøre det bare lettere, når jeg har det der parkour artist der. Det gik ikke så godt det der. Vi prøver lige igen. Det virker ikke. Hvorfor virker det ikke? Sådan der. Skal han stå sammen med os? Nej, det virker ikke. Ned med dig. Mit sted. Nej, hvad sker der nu? Så kan vi slås, hvis vi har lyst. Men det har jeg ikke lyst til. Jeg har bare lyst til at være safe heroppe og vente på næste spil. Selvom det her, det er også den runde. Stiller dem bare her, og så ser vi. Ej, nu bliver jeg kastet, Au! Skal vi lige prøve at slås lidt? Det tør jeg ikke, Jeg vil faktisk gerne prøve at vinde. Jeg ser om vi kan vinde det her. Skal vi hoppe herop igen? Jeg kan virkelig ikke finde ud af det der dobbelthop der. Så er der kun 30 sekunder. Vi skal overleve igen. Vi skal lige rundt og se, om der er nogen herinde. Kan man gemme sig herinde? Der er en der efter mig nu. Løb. Au. Jeg kan lige prøve det. Overlev. Ja, jeg fik et slag. Sådan. Gå væk. Så overlevede vi igen. Vi joiner ham her. Sådan et banger. Så joiner vi lige min banger dans her. Sådan, let's go. Sådan. Flere med. Kom så. Flere. Ej, nu bliver jeg rundt også. Så skal vi bare... de der vagter, de er farlige. Man skal ikke gå for tæt på der, fordi så kan man godt risikere at blive skudt. Og så bliver man også skubbet, hvis man står her. Nu kan vi simpelthen stemme, og det ser vist ud til, at det bliver hide and seek. Selvom jeg helst vil Tug of War. Nu håber jeg lidt, at vi kommer ind, at jeg håber, at jeg bliver seeker. Så vandt vi det her igen. Og jeg siger igen på grund af, da jeg efter det her spil var færdigt, så crashede serverne. Så jeg har lige skyndt mig op til der, hvor jeg slap sidst. Så jeg ser, hvad der bliver valgt. Og så håber vi på, at serverne ikke crasher. Nu håber jeg også, at jeg kan få mit Tug of War. Og mit nummer, det glitcher ikke ud. Det gjorde det lige før. Jo, I kan se det nu. Den går fra 100 til 120. Nu prøver vi altså for Tug of War. Det gjorde vi bare så slet ikke. No. Okay, nu håber jeg på, at jeg får det der, hvor man skal finde folk. Fordi når jeg skal gemme, og jeg dør altid. Så nu krydser vi fingre. Jeg ser, hvad vi får. Giv mig en rød bold. Fordi så skal man hunt. Og blå, så skal man gemme sig. Giv mig en rød. Nej. Jeg fik blå. Nå, jamen, så må vi se, om vi kan overleve. Okay, vi finder et godt sted at gemme os. Jamen her. Nej, der skal runde en nøgle. Det har jeg ikke helt fundet ud af, hvordan det fungerer. Nej. Okay, vi løber bare. Skal gemme os her, fordi så kan vi sådan se. Vi gør sådan der. Og lige smider den der væk. Så kan vi se, hvis der kommer nogen. Og den derfra. Og I kan også se, at jeg har fået en ny småkage, hvor jeg bliver nødt til at starte forfra. Og det er Mona Lisa. Smid lige et billede op, det kommer her, hvordan Mona Lisa ser ud. Den er mega træls at få. Der er en nøgle. Så kan vi, jeg mangler faktisk kun en af nøglerne, så kan jeg faktisk finde udgangen. Kan vi prøve? Nej, ved du, vi står bare, og så kan vi måske samle øjnene op, hvis vi begynder at blive jagtet. Jeg tror faktisk, det er et mega godt spot her. Jeg skal sådan der, så kan jeg... føler jeg kan se det meste, hvad der foregår. Og så skal jeg bare være klar til at løbe, når der er. Yep, vi skal væk. Lad mig være. Der var de alle sammen. Det skal jo ikke være en del af det der. Det skal jo ikke være en del af. Satan, der er mange. Nej. Kan jeg nå væk fra det her? Nej, det kan jeg ikke. Jeg døde simpelthen. Og så er vi simpelthen tilbage hertil. Men jeg tror, jeg vil slutte videoen her. Det bliver en lidt kort video, men jeg døde hurtigt. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Det sætter jeg pris på. Bye.